Jeg tror, jeg vil tage en køretur. Taxi! Jeg tror, vores destination er Holstebro. Et barn er født i Bethlehem. Lip. Unge mand, den tone gider slet ikke høre på dig. Skal sørge for, at du får problemer derhjemme. Engledalen Rescue. Satans kantsten. Den får mig hver gang. Hallo, hvem er du? Jeg er altså kommet til at røre lidt ved dig, mens du ligger der med synet. Du kan måske mærke, det er en røvhul. Og det er også derfor, at din mobil tager med åben. For det meste. Fordi min store lem er dybt nede. Deep throat. Åh nej, min uskyldige mund er blevet sød, og min kæbe er brækket. Det er meget korrekt. Blablabla.